som er Sebastian. Og Lukas. Også hold op. Og Anders. Vinderen er guddommelig Sebastian. Jeg kan køre med bare. Næste nominering. Joachim, han er også. Årsskyt. Eller årsrøv. Det må vi sige. De nominerede er Alberte igen. Arden igen. Josefine igen. Og den sidste nominering er Sean. Og vinderen er Josefine. Vil du sige noget til folket? Nej, jeg vil sige noget til folket. Men det har du ikke gjort. Så. Yes. Så har vi årets brøler. Der står meget her. Brøler endnu. Nå, det er dig. Jamen, klar brøler. Du tager det, fordi yes. Årets lookalike. Der har vi Junkai som sej. Han fra Gamma Style. Og Markus Lieber som Christoffer. Men de har de smukkeste piger. Lige min ord. Og vinderen er... Det står ikke på mit kort, men Junkai! Opa, Gundam Style. Kan vi se den Gamma Style? Kan vi se den, Junkai? Okay, så. Ja, hvor Gilly? Gilly findes ikke. Så, yes. Så er det årets brøler. Yes. Og der har vi Alberte, som gik kold før 12 og kastede op 5 gange. Vi har Sebastian, kastet op på Andreas' gulv, ødelagde Karolines højtalere til 10.000 kroner. Fedt. Så er der Helene, som kysser med 2 bedste venner på under 1 minut. Det er slemt. Det er sgu ikke så godt. Så er der den sidste, som er Luna. Var så fuld, at hun brækkede over sig selv og græd. En ginger, de vil gerne have sin lille ginger, satte sig på hende og prøvede at snæve hende. Og lykkes. Hvordan har du det med det, Luna? Luna? Jo, det er rigtigt. Okay, og vinderen er Helene med de 2 bedste venner. Kan vi få de 2 bedste venner herhen? Har du markinen bare lidt? Så er det på plads. Vi ses, børn. Det har været dejligt. Giv en hånd til vores fede værter. Nu skal vi have en quiz med vores lærer. Så vi vil gerne have Anna, Christine, Louise og Morten heroppe. Giv dem en hånd. Det er Lea for helvede, mand. Louise. Pernille, er du her? Er Pernille her? Pernille, hvad sker der, Pernille? Hej, fede. Hey. Kan vi se? Og I skal også lige give en hånd til vores quizværter. De 2 Holger. Pernille, er du sød på her? Vil du sige hej, Christine? Hej. Kan du sige hej? Kan du sige hej til publikum, Morten? Kan du sige hej til publikum? Okay, det første hold, det
Den her side? Skal jeg beholde den her? Ja. Okay. Sten. Og så det andet hold, det er jer. Ja, så har vi Hvem? Lea, Morten og Vinderhold, ja. Quizzen er lærer, og sjovt nok, så får taberne en straf, og de kommer ikke udenom det, de stikker ikke af, og så husk bare nyderne, det er den sidste dag, vi rigtig har sammen. God fornøjelse. Så vil Markus fortælle vores regler. Skal jeg fortælle regler? Ja. I kan også læse, men ja, jeg læser højt. Man rækker selvfølgelig hånden op. Man er stille, hvis man ikke rækker hånden op. Ja, det var også det, jeg sagde. Siger man noget uden at række hånden op, straffes man, og point går til modstanderne. Straffen er en overraskelse. Man har 10 sekunder til at komme frem til et svar per spørgsmål. Bordet fanger. Svarer man forkert, får man 1 straf. Godt. Yes. Hvem er den yngste i klassen? Den yngste i klassen. Her er de 3 nominerede. Er det Rebecca? Er det Josefine? Eller Claus. Og